han er faktisk rigtig godt. Han bevæger sig fint. Og han har trænet før lidt. Han har spillet lidt fodbold før, så han kan presse sig selv. Det er en af de svære ting i starten, hvor meget bevægelse skal vi lære folk. Hvor villig er det til at presse sig selv til de sidste. Og det kan Daniel godt, altså han kan presse sig selv til sidst, han bevæger sig fint, så altså, vi er faktisk længere frem, end I regnede ved at være på det her tidspunkt. Så vi kan begynde at komme noget væk på, og begynde at bygge noget styrke op. Kan han nå at blive ripped på 10 uger? Det kommer an på definitionen af ripped. Vi kan helt sikkert gøre noget med hans fedtprocent, vi kan gøre ham stærkere. Vi ved ikke helt, hvad hans reaktion bliver til træningen nu. Så det bedste vi kan gøre er at fokusere på at gøre ham stærkere. Fokusere på at lave om på hans kostvaner og gøre noget med hans kropsholdning. Så vi kan sagtens bygge nogle muskelmasse, vi kan sagtens bygge noget fedt. Men ribs, det er et meget bredt udtryk, men han skal nok se bedre ud, når vi er færdige med det.